Her vil vi lige vise, hvordan vores tændvæs den virker. Hvis man går ind på appen på sin iPhone, så kan vi her gå ind på det ene kamera, ind på børneværelset for eksempel. Så skal den lige forbinde. Der kan vi så se, hvad der sker på børneværelset lige nu. Vi kan køre den frem og tilbage på kameraet, så vi kan se. Vi kan zoome ind og holde øje med, hvad der sker. Vi kan høre, hvad der bliver sagt deroppe. Vi kan også snakke til selve kameraet. Derudover så kan vi tage billeder, som der så bliver lagt op i en map heroppe. Her der er et billede, hvor vi har taget, hvor man kan se natbilledet deroppe fra. Derudover så kan man også køre det hele på sin iPad. Igen via apps, hvor du har begge kameraer her. Vi kan gå ned i køkkenet og se, hvad der sker. Vi kan køre rundt med kameraet der, holde øje med, hvad der sker. Og igen, samme funktioner. Vi kan høre, hvad der sker dernede. Vi kan snakke til kameraet. Vi kan se, den kan optage video her, hvis vi har sat SD-kort i. Så hvis der er bevægelser, så kan vi se det i hele huset på den måde på kameraet.